Venlige mennesker har bedt mig om at sige lidt om min egen kunst på dansk, og hvordan min tilgang er til det at lave kunst. Det vil jeg selvfølgelig gerne. Der er en ting, som er vigtigt at vide, at det er, at jeg aldrig nogensinde ville være maler. Jeg har faktisk gjort meget for ikke at blive det, men jeg har bare ikke kunnet lade være med at male. Det har så været det, jeg var nødt til. Men da jeg var ung, mens jeg gik på universitetet, malede jeg. Og hvis nogen spurgte mig, om det var mig, der havde lavet det, så sagde jeg, at det havde min fætter, eller min bror, eller hvem som helst. Og hvis de spurgte mig ikke, jeg ville udstille hos dem, eller et eller andet, så blev jeg rasende. For jeg havde så dårligt med, at jeg malede. Jeg skammede mig over det. Jeg synes, det var noget, der var i vejen med mig. Og jeg ville egentlig gerne være fri, men det kunne jeg ikke, fordi det var alt for spændende, alt for interessant. Jeg har selvfølgelig spekuleret på, hvorfor det var sådan dengang, og jeg tror, det skyldes, at jeg voksede op i en egn, hvor der var rigtig, rigtig mange malere, og mange dygtige malere. Og jeg følte simpelthen, at det, jeg lavede, det var så dårligt, så elendigt, så forfærdeligt og så dumt i forhold til det, de lavede, så jeg gemte det væk. Og så tog jeg min uddannelse på universitetet som historiker og blev gymnasielærer, hvad jeg var rigtig glad for. Og så gemte jeg maleriet lidt væk. Jeg kunne ikke lade være, men der var ingen, der måtte vide, at jeg gjorde det. Det var en skam. Så ganske langsomt, så vendte jeg tilbage til det. Tiden gik. Jeg fik en vidunderlig familie. Jeg fik et dejligt liv som gymnasielærer. Men i 1980'erne skete der noget. Børnene var blevet store. Og vi havde aftalt med nogle af vores venner, gode venner, at vi skulle prøve at leve på en lidt anden måde end sommer. Hvor vi tog rundt i Europa og prøvede på at tjene penge. Live off the land, som man siger. Og se, hvad der skete. Og vores to venner spillede på harmonika og violin. Min kone havde lavet nogle tasker og nogle forskellige andre ting, som hun ville sælge. Og jeg anede ikke, hvad jeg skulle. Så stod jeg så. Det var ikke nemt. Så pludselig fandt jeg ud af, sådan lidt tilfældigt, at jeg kunne lave kultegninger. Det var ligesom, når jeg fik et stykke kul og et stykke papir, så blev papiret tredimensionelt. Tegningen voksede af sig selv ud af papiret, og jeg stod med den der enorme undren, som jeg tror folk, der kan klippe silhuetter, har også, og havde før i tiden. Nemlig, at lige pludselig kan man noget, man ikke aner. Jeg kunne lave kultegninger, og det var meget, meget nemt. Så jeg lavede en stak kultegninger og tog dem med rundt i Europa. Og jeg var meget, meget lykkelig for de første japanske damer, der købte mine tegninger i Heidelberg uden for slottet. Det var en god dag. Jeg var meget glad i Kølns zoologiske have, hvor en højrøvet dame, som ikke anede, at jeg selvfølgelig ikke havde tilladelse til at sidde der med mine tegninger, højt sagde til sine meddamer, ja, det er dejligt, at byen Køln tillader den slags i deres zoologiske have. Hun anede selvfølgelig ikke, jeg havde ikke nogen som helst tilladelse. Det var også der, hvor der var en lille dreng på nogle 10 år, som blev så optaget af en af tegningerne, så han fulgte mig hele vejen igennem haven for at købe et af dem, og jeg endte med at sælge et til hans mor for en mark, fordi han ville så gerne have det. Jeg spekulerer på, om han stadigvæk har det. Det er over 40 år siden. Måske har han det stadigvæk. I Frankrig kom vi lidt i vanskeligheder, fordi man sælger på gaden ved, at man har et tæppe. Man lægger sine ting ud på tæppet. Man lægger et lille skilt op, hvor der står à vendre, det betyder til salg eller for sale, og så venter man på, at der kommer kunder. Men jeg havde, uden at tænke over det, invaderet nogle meget store sorte mænds territorium, hvor de solgte tasker og masker og læderbælter og meget andet. De har ikke lagt mærke til det. Så jeg sad der med mine tegninger, og så kom en af de der store sorte mænd hen til mig. Og han var meget stor.
og noget truende. Og jeg sad ned, så jeg kunne ikke løbe, så jeg sad bare der. Og så gjorde han noget, som jeg har været ham taknemmelig for lige siden. Han kiggede på mine tegninger og på mig, og så sagde han virkelig venligt: "You are a real artist, man. Du er virkelig kunstner." Og så fik jeg lov til at sidde der, så længe jeg ville. Det har jeg været ham taknemmelig for lige siden, fordi han gav mig et pas ind i en ny verden. Han gav mig ret til at være i en ny verden. Det var så pænt af ham. Jeg har aldrig nogensinde glemt ham. Jeg kan se hans ansigt for mig. Jeg aner ikke, hvad han hed. Jeg aner ikke, hvad byen hed, for det har jeg glemt. Men det var en meget speciel dag og en meget speciel oplevelse i mit liv. Så gik der nogle flere år, og da jeg blev 65 i 2008, der besluttede jeg mig for at prøve at blive mere professionelt arbejde med billeder. Jeg kunne bare ikke lade være. Og så måtte jeg overskride alle de vanskeligheder, jeg havde haft med hensyn til at vise mig og med hensyn til at gøre det, jeg gjorde. Så jeg startede ud med at forsøge at komme ind på nogle censurerede udstillinger rundt omkring, og det var jeg så heldig, det lykkedes, blandt andet Kunstnernes Sommerudstilling. Og jeg har altid haft det en lille smule dårligt med danske kunstliv, måske på grund af min opvækst i Odsherred og min mindreværdsfølelse. Så derfor så har jeg arbejdet rigtig meget i udlandet. Jeg har fået lov til at udstille så mange forskellige steder i udlandet, og jeg har fået priser i udlandet, så det er jeg meget taknemmelig for. Men i virkeligheden ville jeg gerne have alle de censurerede udstillinger, fordi det gav mig en sikkerhed til og en frihed til at lave det, jeg ville. Der var ikke nogen, der kunne grine af mig. Jeg kunne lave det, jeg ville, og det var okay, for jeg havde egentlig fået et stempel for, at det var rimelig okay. Og det var jeg glad for. Så derfor begyndte jeg at arbejde mere seriøst med kunst, og det gjorde jeg på 2 leder. Den ene var, at jeg rent faktisk, og det havde jeg også gjort før, prøvede på at dygtiggøre mig med hensyn til teknikken. Jeg synes, man er nødt til ikke at blive begrænset af tekniske mangler. Så jeg har øvet mig i at tegne kroki, i at male landskaber, i at afbilde den verden, der findes, og det har været dejligt. Og det har jeg gjort, fordi jeg skal bruge en teknisk kunde og teknisk måde at arbejde på til at kunne lave det, som er mest interessant for mig og mest vigtigt for mig. Nogle gange laver jeg det også som installationer, men i virkeligheden også som billeder, nemlig billeder, som viser menneskelige strukturer, billeder, som viser vores fælles menneskelige gods, morft af den tid, vi lever i. Det er det, jeg gerne vil. Så derfor er jeg landet op med at lave 2 forskellige ting. Afbilledet af verden omkring mig i form af den menneskelige krop, i form af landskaber, og afbildninger af menneskets indre og dets muligheder i form af fabulationerne. Det har været spændende. Og jeg har været meget heldig, fordi de er blevet godt modtaget. De er blevet vist over det meste af verden, og det er jeg meget, meget, meget taknemmelig for. Når man færdes i en så usikker verden, som den jeg løber rundt i, så har man brug for støtte, og jeg har fået rigtig meget støtte fra min kone, fra min familie, min vidunderlige familie og min vidunderlige kone, og fra mine børnebørn også, som jeg laver kunst med tit nu. Det er en meget stor lykke og en meget stor glæde for mig at få lov til. Det man kan spørge sig selv, det er selvfølgelig, hvornår er det så nok? Hvornår har man malet de billeder, som skal males? Hvornår er der ikke plads til mere? Det aner jeg simpelthen ikke. Jeg er nødt til at blive ved. Jeg kan ikke lade være. Det er alt for spændende. Jeg tror heller ikke, jeg ville lade være. Men det er som at vågne op om morgenen og tænke på et stort, smukt hav, man kan se ud over, og tænke på, nu står solen op. Hvor er det dejligt. Jeg tror, det er sådan, når man søger efter noget. Så finder man det måske. Og hvis man finder det, så bliver man måske forbavset. Men når man er blevet forbavset, så ender man med at blive taknemmelig.
Og det er det, jeg er taknemmelig, fordi jeg har fået den chance at lave billeder. Taknemmelig, fordi de faktisk er blevet rimelig godt modtaget mange steder i verden. Taknemmelig for, at jeg fik lov og blev støttet til det. Mange tak.